Jeg har hørt om hekse hele mit liv, og nu hvor jeg er på vej ind i Abucot, ved jeg ikke helt, hvad jeg skal forvente. Jamen, der er folk, der er blevet begyndt at slå mennesker ihjel og selvmord og... Ubije kerovi, obari kerovi, mačke i kokoške izvade oči, zove đavol. Jo mere man hører om det, og jo mere man tænker over det, jo mere bliver man draget ind i den her verden.